Sammen, nu skal jeg lave noget til min mor. I går var det morsdag. Nu plukker jeg lige nogle blomster, så laver jeg den sådan. Så prøv at se på det. Her de her. Så også de her mælkebøtter. Altså, jeg har lavet nogle til hende. Nu skal jeg lige vise jer dem. Yeah. Så jeg ønsker lige den her. Så skal prøv at se, det var dem her, jeg lavede den. Vi tager dem ud. Vent lige lidt. Så var dem her. Lægger dem derovre med alle de her. Ja, prøv at se. Se det her kæmpe. Nu spiser jeg vandmelon. Ja. Ja, så jeg tror det var alt for i dag. Ja, farvel.